Hej, jeg er Anna Stravni. Jeg er billedkunstner og keramiker. Jeg laver også keramiske smykker. Men jeg underviser mange år male og tegne for voksne og børn. Og den udstilling, vi begynder at tænke engagere, da vi mødes sammen, og hver gang, en gang om ugen, da vi mødes sammen, vi snakker, at vi vil gerne vise sine værker til folk, og få respekt, og høre mening, hvordan er det. Og det er et dejligt sted at udstille, måske første gang, som nogen er udstillet. Så dejligt sted at udstille her, fordi det er god plads, det er god engageret, og mulighed at udstille så mange værker, som vi vil. Hvis jeg snakker om mig, så jeg tror, jeg maler hele mit liv. I mit liv før Danmark, i Rusland, underviser jeg mange år på universitet. Men her, jeg arbejder med børn, teenager og voksne. Og vi holder kreativ kursus, vi holder maling og keramiske forskellige slags kursus. Alle mine billeder, ikke kun den, det jeg kan se, fleste mine billeder, det kalder og det fortæller om kærlighed. Faktisk, de fleste mine billeder, hvis folk kigger på min hjemmeside, det fortæller om kærlighed, kærlige par, kvinder og mænd, følelse mellem kvinder og mænd, og fantastisk dansk natur. Selvfølgelig inspiration omkring i Danmark. Alle ting, alle år til man kan finde nogen, så man kan ligge på sin egen billede. Fordi hvis du kigger der nu, det er fantastisk. Alle farver, orange, rød, guld, alle farver, grøn. Og selvfølgelig, hvis man siger det, man vil gerne dele det med folk, med venner, med alle sammen. Ja, men denne serie, denne sidste serie, faktisk jeg kan sige, i slutningen af denne serie var malet i coronatid. Og selvom jeg kan sige, det er serie, som jeg hedder refleksion. Fordi det er rent følelse, rent nysgerrig. Hvordan bliver det i fremtiden? Hvordan bor vi i denne pragtfulde land? Og denne smukke land? Og hvordan følelse i denne land? Og det kan jeg blive, hvis du kan sige, det er paradis. Og så blik i paradis. En lille smule min egen verden. Og omkring Danmark. Og lige det sammen her. Og her er det sådan. Jeg kan kalde mine billeder, jeg er ekspressionist og impressionist. Men nogle mine billeder, man kan kalde skuldne. Fordi man kan finde så mange i denne billeder. Hvis du kigger på den, jeg kan vise dig. Første blik, det var bare farve. Men så står en kvinde, som venter et barn. Og på bagsiden står mor eller svigermor. Du kan se denne kvinde. Og her er en mand på bordet, som sejler til hende. Og her står også en mand. Og det er prinsesse. Eller nogle smukke kvinder, hun drømmer. Når hun født barn, så bliver hun smukke og ung og så dejligt. Så de fleste billeder, og det er også sjæl.
min stil. Måske den er gammel kvinde eller noget. Men fleste billeder, man kan finde noget. Det er fortælling. Og det fleste denne. Jeg laver keramik også, og det er porcelæn eller stentøj, men fleste er porcelæn. Og i denne udstilling præsenterer jeg en lille min juletræ og juledekoration, så man kan sætte nu fyrfarvelys, og det tager lys gennem, som plejer det meget smukt i aften. Og det er forskellige farver, forskellige størrelser, men min yndlings og fleste mine, det er vaser. Det er slags vaser, så man kan se det blomster, det blade, det levende, det kommer op i sol. Og det kan være vaser, og det kan være lysested. Hvis man sætter det var overskud det lille. Hvis man sætter det lysested, så man kan bruge det på forskellige måder. Og det laver jeg forskellige farver, forskellige størrelser. Ja, du kan se det. Det er forskellige farver, forskellige størrelser. Men jeg kan godt lide bruge naturting, når jeg laver mine keramik. Faktisk jeg er inspireret af Antonio Gaudi. Alle kender det. Han siger, i natur kan ikke være linjer. Det er altid noget levende. Og hvis vi kender den Sagrada-familie, hvis vi kigger på dekorationen af Sagrada-familie, alle blomster, blade, alle naturting. Værsgo. Naturting. Det er levende. Man kan bruge det som dekoration. Man kan bruge det, når gæsterne kommer, ligger noget ting, bolsje eller noget. Og det er absolut inspiration af Gaudi. Det har jeg forskellige med sommerfugl, med blomster eller noget. Og så det kan man også bruge, når gæsterne kommer, eller du spiser slik på fredag. Det kan det godt, når du spiser vaske, og det står som dekoration. Så det kan jeg godt lide, fordi vi har ikke så stor plads derhjemme. Så man kan ikke bruge 3, 4, 5. For det man kan bruge på den måde, bruge kunst og dekoration. Og det præsenterer, og det er denne serie. Jeg synes, det er absolut dansk. Fordi, kig på farven. Det er jordfarve. Så det er jordfarve, det er dansk natur. Det er dansk, hvis man går ud og kigger på natur nu, det er den farve. Det kan jeg godt lide. Og det tager rollefølelse. Jeg kan snakke om min keramik så mange, men dejligt at jeg deler med sine følelser. Og jeg har Margrethes dronning fødselsdag. Da hun præsenterer denne, alle kender denne smukke med Margarita her og her, så har jeg lavet den slags skåle. Det har jeg store og små og forskellige form. Men når jeg gør det, tænker jeg på vores dronning. Jeg respekterer hende så meget. Så kreativ kvinde. Og det er vaser. Så man kan stå almindelig vaser, man kan tage vand med. Det kan stå som vaser, det kan stå som kugle, som vores jord med blomster på. Det er min yndlings.
serie. Och jag har många forskare med denna serie.